Hej mennesker! Goddag! Vi skal i dag prøve nogen, der hedder Magic Zipper. Og man ser den næsten over det hele. Det kaldes noget tryllemælk af en art. Det er et sugerør med små kugler indeni med smag, hvor du så skal have et glas mælk, og så suger du af sugerøret op af sugerøret, og så skulle mælken få smagen efter de her sugerør. Sådan lidt, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men lad os til. Ja. Og vi har købt en med karamel. Og en med vanilje. Så det er jo meget spørgsmål, hvor meget mælk, siger. Klip ikke i sugerøret. Sæt sugerøret i et glas mælk. Sug mælken gennem sugerøret. Det er bare, egentlig bare sug, indtil der ikke noget smag, tror jeg. Ja, okay, hvor meget du kan. Okay, så vi har glas, og vi har mælk. Og vi har så skummemælk, så jeg ved ikke, jeg står ikke noget med, at jeg skal have sådan en slags mælk. Jeg tror bare, det virker i alt. Så, vi tager et glas mælk. Og en af de helt specielle ting med tølleriet er, at mælken ikke kommer til at skifte smag. Ja, det er sådan, når du drikker mælken, så burde mælken bare smage af bare mælk. Men når du drikker super, så skal det smage af det der. Det finder vi ud af. Så det er ikke ligesom kakao og sådan noget, hvor det hælder ned i. Så vi har to glas mælk nu, og jeg tror, jeg vil starte med karamellen umiddelbart, fordi den lyder klammest. Hvad er det? Er det sådan, du griber i? Det er vores hænderne. Sådan, ja, der kører vi. Okay. Og jeg tager snit her. Ej, skal vi så ikke have det samme? Er det også body top med dig? Nå, det er sådan en, som ikke får kuglerne op i. Ej, det er faktisk meget smart. Okay, det laver sådan, at kuglerne ikke ryger ud, og kuglerne ikke ryger ind i munden på dig. Hverken ryger ud eller ud. Jamen sådan, det er jo sådan, ja. Så det her, det er karamel, som vi ikke helt ved, hvordan... vi troede faktisk, det var chokolade. Ja, det var... Så vi tænkte, at det var kakao-agtigt, men... Og så bare hjemme for Netto? Ja. Netto. Det var på tilbud til 4 kroner, så var det. Det skal jeg prøve. Det skal prøves. Så vi propper dem i. Lad os prøve. Og så tror jeg bare, man skal suge. Altså, det ser ikke ud til mælken, skal få farve i hvert fald. Det skal den jo vel ikke. Altså, det virker i hvert fald. Det smager af karamel. Har du ikke en med vanilje? Nej, jeg havde, så vi tog det samme. Altså, det smager af karamel. Det smager faktisk også fint nok. Ja, det smager faktisk okay. Det er lidt varmt i længden, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad man skal drikke det til. Det smager lidt andet, jeg har prøvet før. Det der, hvad hedder nu det der med alkohol med toffee? Doolies. Det gør det faktisk. Det smager lidt Doolies og Baileys og sådan noget. Godt nok bare lidt mere varmeligt. Altså, jeg vil sige, det smager okay. Men jeg ved ikke, om jeg kan drikke af det, fordi det er sådan lidt varmeligt, synes jeg. Vi skal også lige finde ud af, om mælken har taget smag. Ja, det kan vi se, at mælken har fået karamelsmag. Ej, jeg vil stadig sige, at det har fået smag. Ja, det har fået lidt smag, men jeg tror godt, vi kan tage vanilje af den her, tror jeg. Så vi smager vanilje nu. Jeg glæder mig lidt til smag. Du er måske helt tosset med den der. Og nu har jeg betalt for det. Nå, det er rigtig nok. Det er mig, der lavede den her. Altså, det smager okay, men det er ret... Jeg tror, det er ret varmt i længden. Men jeg overrasker, at det faktisk smager godt. Jeg tænkte ikke, det var lidt ulækkert. Så lad os smage med vanilje. Jeg glæder mig lidt til at se. Jeg har det så i karamelvand igen, eller mælk, så jeg ved ikke helt, om det kommer til at smage lidt specielt, men... Det finder vi ud af. Ellers må vi tage et nyt glas. Vi tager et sip. Det smager lidt af hollandsk is. Lidt flot, faktisk. Altså, det smager okay. Ja. Yeah. Det gør bare mælken lidt sødere på en eller anden måde. Ja, det er egentlig det, så der sker. Man kan ikke rigtig smage vanille smag. Jo, når du kommer lidt længere ind, så kan du godt. Jeg kan godt smage vanille nu. Men generelt med den her, det smager bare som om man bare bruger mere sukker i mælk, og det er det, man egentlig sidst den laver med den her. Jeg kan faktisk bruge den her den anden. Jeg kan faktisk bedst lide med den karamel. Jeg synes, den her smager godt. Den er sådan lidt lækker. Men jeg vil sige, altså, de smager godt, men jeg vil sige, de er lidt dyre i forhold til, at du bruger et sugerør til et glas mælk. Ej, faktisk, jeg tror faktisk, at det var det, indtil det forsvinder. Jeg tror godt, det er. For der er mindre, jeg har. Jeg kan lige prøve. Ja,
det tager meget smag faktisk. Nej, men det er lidt, fordi altså prøv at se hvor lidt jeg har tilbage, og jeg har drukket sådan der bare til. Ah, ja. Jeg tror også mælken optager det lidt, så altså selvom der står at det ikke kommer ud af den, så kan man godt se at mælken får farve, og du kan se når det drypper, så løber der sådan noget gult ud, sådan, altså fordi det er gult ind i det. Men jeg synes faktisk, jeg er overrasket. Jeg er positivt overrasket. Altså, jeg har været så lidt, når jeg så det over hylden, har jeg været sådan lidt... Nej, ja, da jeg så på hylden, var jeg også lidt, what the fuck er det, når vi købte det. Og så nu vi købte dem, og når vi smagte dem, er jeg faktisk... Jeg køber dem ikke igen, men de er meget sjove. Jeg har heller ikke lyst til at spise flere penge på det. Altså, det er lidt ligesom en, skal vi sige, en anden slags kop kakao, måske. Ja, i hvert fald, det er ikke så slemt, at jeg har lyst til at smide dem ud. Nej, det er okay. De er okay, faktisk. De skal beholdes. Det skal jo være hyggeligt. Ej, ikke holde så lang tid. Hvad vil du give dem i karakteren igen? Enkeltvis, måske. Okay, kom ind først. Hvem vil jeg give 7 stykker? Hvad med vanilje? 4 pil op. Ad, Michael, hvem det? Hun lægger aldrig med. Jeg skulle prøve dig med vanilje. Ja, præcis. Vanilje mælk ud over det hele. Og jeg vil give karamellen sådan 0-2 pil op. Og... Nej, du har karamellen, ikke op. Og vaniljen vil jeg give 7 med pil op. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Den smager godt. Ja, det smager bare bekendt, jeg ved ikke hvorfor. Det er mega lækker. Så vi må finde nogle flere, hvis jeg har flere andre ting, vi skal smage, som man lige kan købe, bare lige i supermarkedet, så må vi tænke, what? Hvem køber det? Og hvorfor? Og hvad smager det af lort? Så, og det er billigt. Ja, det er billigt. Ja, men vi køber ikke noget til meget mange penge, men... Ej, vi gider ikke til at bruge 100 kroner på det. Nej. Men hvis I har nogle små ting, vi skal smage, så... Og hvis I lige selv har smagt dem, eller I skal smage dem, så fortæl os lige, hvad I synes. Det var meget sjovt at lige sammenligne lidt og se, om der faktisk... Og vi vil også gerne smage dem med jordbær. Men vi var lige revet for at se, hvad den koster, og den koster den 10. Så var det lidt, 10 kroner for noget, vi højst sandsynligvis ikke kan lide. Det er ikke det værd. Altså ud fra, hvad vi har kunne med de her to her, så måske... Havde to, så var det der. Så måske heller ikke rigtig helt mere det bedste, hvis vi ikke engang kan lide de første to. Nej, måske rigtig nok. Men tak fordi I kiggede med. Ja. Hej. Hej. Vi skal have dobbelt. Ej, er det ikke for klamt? Jo. Hvad skal godt tip, lad være med at gøre det.